troll down. Shit. Hvorfor fik du ham ikke? Jeg fik også den ene. Hvorfor fik du ikke ham? Hej, Mus! Hej, hvad så? Hva? Ikke? Hvorfor fuck snakker du så til mig? Du skal ikke engang kigge på mig. Det sag. Og det gælder også dig, Pev. Jeg har ikke sagt noget. Ja. En til spawn. Det er kun for, det er kun fordi du fordi du flog ind, du flog ind. Nå, præcis ned. En til spawn. Det er kun for, det er kun fordi du. Oh, en lower. Op og sammen. Og lige lower. Jeg slipper med den. Jeg er korten, Mus. Mus, jeg er kort. Ja. Jeg bliver pushet i midten. Det tror jeg ikke på. Der står tre og kigger derude. To eller tre, der står og kigger på mig. Tre lang. To eller tre lang. Ja. En lower, to mids.